Det her er modulopgave til HF Flex Fysik B, og det handler om kosmologi, og det er Marie Jeg skal forklare, hvor hjernen sig fra jorden med en hastighed, der er større end lysets. Og for at forklare det, så er der lige to ting, som vi skal gøre os klart først. Den første, det er, at universet det blev skabt ved Big Bang. Big Bang det er det fænomen, at rummet simpelthen eksploderer. Og det kan vi se efterværende af i dag, i og med at det stadig udvider sig hele tiden. Og derfor bliver der gennemsnitligt hele tiden længere og længere imellem galakserne. Og vi-hastigheden, altså den hastighed, hvormed galakserne fjerner sig fra hinanden, den øges med afstanden. Ja, og den anden ting, som vi skal gøre os klart for at kunne forstå det her, det er, at legemer normalt ikke kan bevæge sig hurtigere end lysets hastighed, jævnfør Einsteins relativitetsteori. Og puzzlet er jo så, hvordan kan det være, at galakser kan det? Og det skyldes, at Einsteins relativitetsteori, den gælder for den normale fysik, om jeg så må sige, den gælder ved bevægelse i et medium. Og det er ikke helt det, galakserne gør. Galaksernes vi-hastighed er ikke noget, der sker gennem noget. Det er ikke sådan, at der er en galakse, der bevæger sig igennem rummet. Nej, vi-hastigheden er simpelthen den hastighed, hvormed universet udvider sig. Galaksernes bevægelse er rummets udvidelse. Der er ikke noget uden om universet. Altså, det er selve det, at rummet udvider sig, der gør, at galakserne bevæger sig. Og derfor, fordi at galakserne ikke bevæger sig i et medium, men at vi-hastigheden skyldes simpelthen rummets ekspansion, så kan vi ikke bruge Einsteins specielle relativitetsteori på galaksernes vi-hastighed. Og derfor, fordi den ikke gælder, så kan vi-hastigheden godt være større end lysets hastighed. Og så kan vi lige afslutte med et lille spidsfindigt begreb. Lige præcis den afstand, hvor vi-hastigheden den overskrider lysets hastighed, den har et navn, og den kalder vi for Hubble-afstanden. Yes, det var